tilbyde din virksomhed kvalitet i form af en velforberedt, engageret, initiativrig indstilling. Jeg er god tværfaglig og har både praktisk og teoretisk erfaring. Jeg kan have mange bolde i luften og samtidig bevare overblikket. Og derudover så er jeg fuld af gode idéer og kan være en frisk pust til lige netop din virksomhed. Derfor skal du vælge mig som praktikant.